Ja, hej. Jeg skal nu vise jer, hvordan I kan få adgang til jeres e-bog på Biologi Fokus via Gymportal. I går først herop, skriver Gymportalen. Så kommer I ind på en standard side. Den er ens for alle, og der kan I se, hvordan det i princippet ser ud. For at komme ind til jeres bøger, så skal I op i øverste højre hjørne. Der er et login. Klikker på den. Så får I den her dialogboks op. Skriver jeres Unilogin, brugernavn og jeres adgangskode. Godt. Nu er jeg inde på min side på Gymportalen, og der kan I se, det er de bøger, jeg har adgang til inden for biologi, de her 5 stykker. Hvis jeg gerne vil have fat i Biologi Fokus, så klikker jeg her, og så kan I se, at der er en mulighed her for at downloade bogen i PDF-format. Det gør jeg. Og de beder om en adgangskode. Brug den samme adgangskode igen, som I brugte, altså jeres Unilogin-kode. Trykker på hent. Så kan man se, at den arbejder heroppe, og der går lige et par sekunder, for den hiver det ned. Vi har den der. Det går yderligere et par sekunder, så skulle den gerne vise den. Og den har vi der. Men igen, så beder den om en kode, og det er den dialogboks, som der bedes om, hver gang I åbner selve PDF-dokumentet. Brug jeres Unilogin-kode. Ser jeg her. Godt. Og så er jeg inde. Og så ligger bogen ellers her som et PDF-dokument, altså det, der hedder en e-bog. Og der kan I navigere rundt i den selvfølgelig ved at bruge scroll-knappen herovre. Kommer en del bogen, og I kan hele tiden se sidetallet herovre. Hvis I vil have lidt overblik over bogen, så kører I bare ned til indholdsfortegnelsen her. Jeg har bedt jer om at læse første gang fra side 7 til 13, og I kan se, hvilke emner det er. Så kan I scrolle ned til det, men I kan gøre det hurtigere, specielt hvis I er længere frem i bogen, ved at gå op i det her felt heroppe og skrive sidetallet 7 og enter. Så hopper I direkte frem til side 7. Nu er I klar til at læse og kan gå i gang med den. I kan altid gå ind og hente bogen på den her måde på Gymportalen, så det vil sige, uanset hvilken computer I sidder ved, så kan I altid gå ind og hente den, når I bruger jeres Unilogin og jeres password dertil. Så har I altid adgang til den. Men det er hurtigere, hvis I har PDF-dokumentet liggende på jeres computer, og det gør I jo bare ved at gemme den her som et PDF-dokument. Gemme den på computeren. I kan gemme den på flere forskellige computere, men I kan kun åbne dokumentet hver gang ved, at der kommer en lille dialogboks, og I skriver jeres kode ind. Men det går ret hurtigt. Det tager bare 5 sekunder. God fornøjelse.